Snap. Guldtuben er på lørdag. Jeg skal være vært, og ærligt talt, jeg ved ikke, hvad jeg skal på, så nu er jeg taget for at shoppe. Okay, Snap, altså jeg har fundet den her. Den er sådan meget classy. Er det ikke? Lasse, for fanden, stop. Den her går slet ikke. Jeg viser, hvordan. Gulddreng, altså hvad laver du overhovedet her? Det er fordi Guldtuben, det er mit show. Jeg skal hjælpe dig med at finde noget rigtig fedt tøj. Kom med. Ej, tak. Fedt. Det allerførste, vi skal have, det er et nyt ur til Lasse. Han har slet ikke styr på uret. Det har jeg. Det har jeg slet ikke råd til. Jeg skal nok betale. Kom, Lasse. Den her vej over turen. Se her. Guldsko. Tag dem. Ej, okay. Hvad koster det? Lasse, for fanden. De her uger, de er alt for billige. Jeg vil ikke engang købe dem til min værste fjende. Du får mit. Værsgo. Nej. Nej, det... Hvor skal vi hen nu? Jeg er faktisk rigtig tørstig, Lasse. Ja, men jeg tror, jeg har en drikkedunk i min rygsæk et eller andet sted. Jeg har min egen med. Respekt. Gulddreng, jeg tror, vi skal videre nu. Der kommer en vagt. Slap nu af, Dengse. Prøv at høre. Jeg har overført 1 million. Det er Danske Bank. De har opfundet MobilePay. Respekt. Skål. Gulddreng, vent. Altså, jeg skal også have noget tøj